tror, iværksætteri er den bedste uddannelse, man kan få, fordi den er en, vel nok i virkeligheden den eneste, hvis man kan tillade sig at kalde det uddannelse, hvor man jo lærer næsten alt i forhold til det, at det er forretning. Hvis du tager en uddannelse, så læser du typisk meget specifikt ned af en linje og bliver specialist på det område, og det kan jo også være rigtig fint. Men hvis du skal ud i en virksomhed, hvor man kan sige, at det er den daglige drift, der er det bærende element, så tror jeg, at man som iværksætter det at kunne lidt af det hele, giver en forståelse. Altså eksempel, jeg ansætter en marketingchef, som har læst på en markedsføringsøkonomuddannelse, og så er han sikkert fagligt dygtig. Men hvis han nu også har været selvstændig, eller måske kun har været selvstændig og arbejdet med markedsføring, så har han også en forståelse af, hvordan man egentlig bruger et budget. For mig at se handler det jo ikke altid om, at man er dygtig, hvis man får brugt hele budgettet. Det man jo typisk lærer som selvstændig, det er at tænke, som om det var ens egen penge, man bruger. Og det synes jeg er en rigtig vigtig tilgang, også selvom man er ansat i en virksomhed, at man tænker, vil jeg have brugt de her penge? Er det helt nødvendigt, at jeg bruger de her penge? Eller kan jeg gøre det på en anden måde og spare lidt? Fordi penge, man sparer, de ryger jo typisk lige ned på bundlinjen som contribution-marken, og det kan jo være noget af det, der kan være med til at gøre, at en virksomhed virkelig kan få en god bundlinje, hvis alle medarbejdere tænker sådan. Og det tror jeg, det er noget af det, man lærer som selvstændig, hvis man kan tage det med så videre, at man tænker, når man bruger penge og har opkostningsbudgetter, at man egentlig tænker på, vil jeg gøre det, hvis du har min egen penge. Og det er sådan noget, tror jeg, blandt andet, man lærer som selvstændig, at kan tage med videre. Derfor kan jeg rigtig lide at have selvstændig ansat.